2003, Lis 60 års fødselsdag, og vi venter gæster her til morgen. Bordet er dækket. Så nu mangler vi kun gæsterne. Jeg har købt morgenbrød. Kaffen står klar. Vi står indenfor. Velkommen til. Hvad skal du gå ind? Hvor er flagene inde nogen? De står indenfor alle sammen. Nå. Tak. Så skal tingene være færdige. Nej. Ja. Altså. Hvad er det her for noget? Det er Dallas. Det er Vibe Dutter. Nå.
okay, godt nok. Jo, vi lugtede, hvor vi andre skal hjem. Ja, der er tid, så vil jeg gerne. Det er utroligt lukket. Det er jo stramme klasser. Og der kommer vi også fra arbejde, ikke? Jo, jeg lige synes, at jeg ville Uffe, han ringede jo i går. Ja. Om det der ring fra Gravborg. Du er ikke med den mønster i. Jeg har tænkt mig. Han kan med den mønster der. Jeg har aftalt med, at jeg ringer til ham på fredag. Han kan kun lave det med et glat stykke. Om Tyskland er blevet. Det er en maskine, gammel, der var printet med maskinlig klik, og så gør jeg lave den. Kan jeg godt lide hans mamma? Kan du det? Ja, det er mammas pige. Ja, det er det. Hvor er Miki? Skal du se, hvor Miki er? Ja? Er du så glad for mamma lige nu? Er du det? Er du det? Ja. Det er så glad for mamma lige nu. Ja, så er du det glad for mamma lige nu. Åh, kolde fine. Du er lige små kolde fuser, du. Fine. Er der også en kolde fuser? Åh, det tænkte mamma godt nok. Det her lille prop, så. Den er ikke givet, at jeg kan have lille prop. Den lille mole. Mors bror også have lov at have lidt fred, ikke? Ja, det var simpelthen et fantastisk, da jeg kom op i det hele taget. I dag? Ja. Klokken 5 og far gik, smidte mig ned og barberede sig. Og jeg hørte hver en uger. Det kunne da også være søft at komme ud i nattøj der klokken 7. Ja. Nå, er du allerede? Nu må du være hyggelig. Morgenbrød er på vej. Så er det også ærger, hvor jeg ikke var kommet. Ja, det er hvidtet håret. Du har fået lyse striber i? Ja, der er kommet lyse striber og prikker. Men det er for at skjule de grå. Men de skjule de grå striber, så er de jo malet hvide. Ja, så ja, de gør man jo i den anden alder. Altså alder. Der er en fryg, så han kan blive om. Så er vi ved at gøre klar til aftens fest. Der er lavet flotte blomsterdekorationer.
Ja, bare et øjeblik. Så får vi det næste gang, vi kommer. Mogens, har du tænkt på det der? Hvis jeg ikke hørt din knæksang. Må ikke ryste sådan. Noget som helst endnu. Har været op på armen. Eller forskel på det. Nej, hun er ikke så utilfreds. Hov, hov. Nej. Er det rigtigt? Så kan det også være, tak. Nej, jeg skal have det rigtigt. Du får mig med. Vi ser lige til åbning. Ja. Jeg sætter mig lige ned, så kommer jeg ikke. Kom med lov. Du skal bare tage det godt, så går du igen. Nå. Nej, der er mere.
Lisbeth Dahl, som også har været virkelig en sensation i år. Vi har selvfølgelig også en kvinde, som vi alle sammen kender, Lis Gorevitz. Så det er de tre, der er nomineret i år. Vi skal så lige se, hvem der egentlig er venner. Spændende. Jeg har været så heldig at få lov til at trække vinderen. Vinderen er årets mor, mormor og svigermor er Lis Gorevitz. Jeg ved jo, at Rebecca er i dine tanker, når du nu går i seng om aftenen, og når du vågner om morgenen. Alle siger, at vi er lidt overforklædte, men det er altså en sandhed med modifikationer. Og vi synes ikke, at vi er overforklædte. Den forkælelse, som du giver os, er, at vi er blevet daglige og betænksomme, hjertelige, og det værdsætter vi virkelig. Så tillykke med det, tak. Så er det til sidst, men ikke mindst, dronning Margrethe for hendes opsætning af stoppenummer på pantomimeteateret. Det er nok dronning. Ja, jeg tror, at du er ikke meget svært med det her i år. Lis Gorevitz. Og kigger ned i det, altså ikke der, hvor man lige har været, men længere oppe, så vil man finde en servietring lavet af porcelæn. Og det kan man jo så spørge sig selv om, hvorfor ligger den der?
I assistenten. Min assistent. Jeg får det, men i hvert fald, den ligger der, fordi at mor fik nogle gode råd, som bragte hende noget af vejen, men det faldt ikke helt på plads. Og så måtte hun finde på noget, der ikke rustede. Og hvad fanden, mor så kunne gå op i sin skabe, hvor hun har alt for meget af alting. Og så vil jeg bringe den. Den rustner jo ikke i vand. Det ved vi jo godt, sådan en porcelænstang. Så mor, du tager sådan en for at være okay. Og alle gange tænkte hun, at som vi alle sammen ved, er en meget effektiv kvinde. Vi ser jo det ene øjeblik i New York, det andet er en øjeblik i Bonn, og så i Bagdad. Vi har prinsesse Alexandra. En meget effektiv kvinde. Hende har vi også været virkelig stolte af. Og så har vi også Lene Espersen. Selvom, jeg vil så sige, hun er jo lige oppe lige for tiden, sådan at hun måske ikke render til de helt rigtige ting, render lidt til noget modeshow i stedet for noget andet, men effektiv er hun da. Og i denne kategori, der har vi også Lisko Ravitz. Hun markerer sig jo i mange karrierer, især i aften, men hun er jo også en kvinde af format, som vi har brugt ved. Nu vil jeg nu trække igen. Se, den kan jeg trække. Det er spændende. Ja, det er. Det er jo mange trykker. Skal der være søs? Lisko Ravitz! Der er nok ikke nogen, der undrer sig over i den her sag, at du får den. Man kan jo bare tænke på det her lop, som skulle males i den her uge. Og da det ligesom tog sin tid, så sagde du, nå, ved du hvad, det har taget 3 dage, nu tager jeg også væggene med, fordi det ville jo være kedeligt at være færdig før tid. Ja. Altså, det er jo sjovt at være færdig i natten lige før festen. Ja. Det skaber sådan lidt spændende. That's right. Ja. Ja. Så når du også, når du trækker perler, så skal det også være om natten, yes. Når I skifter opvaskemaskine, så er der også noget med, at det gør man også om natten. Man behøver opvaskemaskine lige før metroen lukker, når klokken er 8, yes. Og så går man hjem til den gamle opvaskemaskine. Yes. Så den står ude derude til midnat, yes. Yes. Og så er man i seng klokken 3. Ja, og så får far hold i den. Ikke i nakken, men i røden. Ja. Det var shit. Ja. Ja. Og når det er tæt, men det gør man i kronen i nænden. Ja. Yes, men okay. Det virker perfekt. Ja. Men det, der skal ske i år, som vi er utrolig glade for, det er, at du er godt nok effektiv. Ja. Men du har dog erkendt, du vil ikke have nogen rengøringshjælp, du vil ikke have nogen gartner. Men du har fået dig en kop i aften. Yes. Yes. For første gang. I de 30 år, jeg har kendt dig, mor, har du fået en kop? Ja. Det er vi utrolig glade for. Det er også. Ja. Men tiden er knap. Det er farligt, det der. Så det er stærkt. Jeg synes, du skal have noget, du kan få øje på. Noget, du ikke er i tvivl om, er der hele tiden. Okay. Noget, du løber om kap med. Et minutter. Ja. Men et format, der vil noget. Ja, så selvom, når du bliver, du ved, de der 85 eller 95, så kan du stadig se det. Men nu er det 85. Ja. Tak for det. Nu er vi helt klogt. Ja, nu er det bedre. Yes. Så, hvad skal du også sige? Vi skal ned igen. Vi er kommet til den fjerde. Lisko Ravitz, det kan godt være, at du er en vinder i aften, når du skal sætte dig. Jeg sidder. Den
Den fjerde kategori, som vi har fået i aften, er årets mest gavmilde og betænksomme person. Dem har vi også rigtig mange af. Og det har været svært bare at finde de nominerede. Men en, der var sikker, det var A.P. Møller. Han er da en betænksom og meget gavmilde person. Vi havde også Lisco Rebis igen i den her kategori, fordi hun gør sig også gældende her. Og ikke mindst Amdi Petersen. Det har været svært, og juryen har siddet netter og vurderet og trukket måske. Jeg ved ikke, om de har trukket løjet om den her. Det er jeg lidt i tvivl om. Men nu trækker jeg. Lad os nu se. Eller vil du? Vil du have en af dem, der er med i? Ja, det er mig. Nej, det er mig. Er der noget i den? Ej! Tak i mindst. Og for hvem? Og vinderen af kategori 4 er Lisco Rebis! Du er som et ting, som er så gavmild. Og det ved vi ikke. Ja, det ses i de gaver, du bliver. De kan aldrig blive store nok. Det er jo sådan lidt overvældende til både til fødselsdag, jul og barsel og alt det her. Men du er meget, meget, meget gavmild. Det er nogle gange lidt svært at lukke sig. Men det skal heller ikke blive ramt til. Nej, det skal bare tage imod. Ja. Når man er kravet ned under det her lille tyve, og I sparker til mig, der bliver 80, så kan jeg jo ikke trykke det ind over. Så det er bedre at give hele livet i livet. Det er rigtigt. Og det mærkes ikke kun i gaver, det mærkes også i den måde, vi hjælper os i hverdagen med at lægge bukser op og lægge ned. Det meste af skiden, der lige får lagt ned, og jeg får lagt op. Og malet, lige nøjagtigt, og malet. Du kommer altid og hjælper os. Du kommer altid og hjælper os. Det er vi utroligt glade. Til den her gavmild og betænkelige person, der har vi også købt en gave for dig. En guld statue ætte. Fordi det er jo Oscar, så du skal jo have en statuette, og du har jo ikke meget af det foran. Så har du, det er en Oscar, men ja, du vil bruge den som krone. Den passer til sofa-bordet. Ja, det er jo det, du gør. Så tillykke med det, og du kan gå ned med din gave. Kan det byttes? Og så blev det selvfølgelig Lisco Rebis. Er der ingen melodi på? Nej. Musikken er smart, ikke? Jeg danser ikke uden melodi! Du er ikke trukket uden melodi! Det var Mickey! Og så fik I igen! Man hører det så godt, og man bliver ved med at høre det så godt, dag og nat,
og man holder det hele i gang med at smile og være glad, uanset om det er regnværsdag, om det er dårligt vejr, om det er triste tider eller glade tider, så er man altid glad og positiv. Men så man holder sig ung, tror jeg. Nu har jeg fået en lille fjer på. Den passer godt til dig. Ja. Hvor er den nu fjer? Det var da en ordentlig fjer. Det er en ordentlig fjer, går godt. Det kunne ikke være meget på, ikke? Og det er op til. Ja, det kan. Ja. Skal det være sådan noget? Tillykke med dit 60. Tak. Vi elsker dig. Tak for det var det. Så kommer den der med birollen. Det er nok. Så er det blevet den 31. marts, og vi går klar til naboernes indrykning. Jeg har dækket op til dem hernede i gildestuen. Yeah.
Jeg filmer jo. Nej, undskyld mig. Det var bedst, det er skarpt. Nej, det gør den selv. Og det er fotografen. Ja. Vi skal jo have et minde om i aften. Hold da op. Nej. Så mange. Ja, det er ikke set. Du stod der. Så skal det gå i baglæggen. Så er det blevet tirsdag den 1. april, og Lis 60 års fødselsdag går ind i sin sidste fase. Hun har inviteret pigeklubben, og der er dækket op til dem her. Blomsterne klarer sig endnu.
Tak for det så.